Er det en film? For helvede, det skal du sige inden skov. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. Jeg er klar. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. What do I stand for? What do I stand for? I don't know anymore. Stops my bones from wandering to who I am, who I am, who I am. Oh, who am I? Well, some nights I wish that this all would end, 'cause I could use some friends for a change. And some nights I'm scared you'll forget me again. But some nights I always win. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. What do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know. So this is it. I sold my soul for this. Wash my hands of that for this. I miss my mom and dad for this. No. When I see stars, that's all they are. When I hear songs, They sound like a swan, so come on. Well, think God's daddy's on. 5 minutes in and I'm bored again. 10 years of this, I'm not sure if anybody understands. This one is not for the folks at home. Sorry to leave, but I had to go. Who the fuck wants to die alone? All dried up in the desert sun. My heart is breaking for my sister and the karma she called. Filmer du? And then I look into my nephew's eyes. Man, you wouldn't believe the most amazing thing that can come from some terrible lie. Sådan laver man en vending på 180 grader. The other night, you wouldn't believe the dream I just Filmer du? Du filmer ikke noget igen. Og så sidder vi her. Og så venter vi. Jeg kan se noget, der starter med S. Sne. Ja. Så er din tur til. Snø. Jeg kan se noget, der starter med T. Træer. Ja. Så er din tur. Liselotte. Kom så. Jeg kan se noget, der starter med L. Langrand. Nej. Lift. Ja. Nå. For mig, fordi jeg gætter den. Jeg kan se noget, der starter med K. Kage. Nej.
Kan du se kage? Nej. Nej. Kan du se noget andet med K? Klitter? Nej, det hedder det. Ja, rigtigt, det du vil sige. Det er lidt fæsent. Hvad skal vi, Frank? Vi skal varme op, og så skal vi ud på noget vand og lege. Kig på dem. Er du klar, Mads? Ja, mega klar. Totalt klar. Prøv at se ham. Kom nu, Frank! Ja da! Flyt jer! Der er et lille bakke herude til højre, hvor det er smukt. Og kalken om bagved der. Ønskekalk. Kylling. Hvad fanden er det? Er det, du kørt ned, eller hvad? Ja. Hej. Hej, jeg hedder Lise. Jeg har lige været ude på vandet. Det kan jeg godt lide. Specielt når jeg er ude med Thomas Navnetoft. Kasper han stod på en bølge. Det så godt ud. Tak for nu. Det er der sker. Ja, det er nu fattigt dårligt. Hvad skal vi, Mads? Jeg er åbenbart ude i vandet. Så bare varm. Bliver det godt? Nej, det er det. Hej Christian. Hej, Hvad laver vi? det er koldt. Optaget. Nej. Hvad laver vi, Christian? Jeg har is på mine handsker. Hvor kommer det fra? Er det eventuelt fordi alt det her, vi får op på jakken, det bliver til is? Ja. Fordi er der så skide koldt? Ah, for lige. Solen skinner jo alt, det er godt. Det er stadig koldt. Hvad sagde du? Vandet er koldt. Faktisk smart lige ved en hundelort. Hvad skal jeg sige? Skal jeg fortælle en historie? Så kan jeg fortælle på norsk, hvad det her kano det går ud på. Der har en paddel, som man brukar til at komme frem og tilbage. Der havde vi selveste kanøen, og den her, eller lavet af aluminium. Der har vi også en øse, derfor der kan man tage vand ind i båden, eller hvis man er tørstig, så kan man drikke af vandet. Nogen tror det for at få vand ud af båden, det er ikke sådan. Det er ikke det. Der har der skumgummi, det er for at spare knæene mine. Ja. Ham der styrer fremme. Jeg styrer båden. Ja. Der er det bare at lægge med båden, ja. Ja. Og så Flemming. Jeg tænker på, at man kan få den her våddragt i latex. Det er lidt mere fragt. Så tager vi en drag frem, så tager vi en drag tilbage, så tager vi en ny en frem, og så kluder vi meget i det. Kommer ikke ud og flyve med en kite i dag. Og det var den Lotte! Hey! Åh, boogie, boogie, boogie. Hey! Det var det. Cigaretter! Det er også godt. Det er skønt det. Det er mine elever. Det er kraftedeme en god fødselsdag, det her. Hold
Nu, kæft. Er det ikke dejligt? Okay. Det var ikke så. Efter ser det der styr på det der. Det er vildt. Hvad så? Skal man tage den? Ja. Har vi ikke taget den endnu overhovedet? Nej. Der skal noget snus til nu. Er det en film? Hej! Det er mig, der Peter Lundin. Det er Sand Lundin. Så slå havfruer ihjel. Det er føj! De havfruer. Så slår jeg dem ihjel. Med sand. Det er Peter Sand Lundin. Det er mig. Det er klar til at hoppe over til jer. Og så friske vinterblak. Det glæder mig. I'm on a boat. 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 Ikke få den ekstra fad. Er det du?
Ja. Skal jeg virkelig prøve det? Tør vi? Tør vi? Kom. Okay, vi prøver. Vi forsøger. Da. Okay, vi skal lige se her. Skænket af Dansk Vandrelaug til Friluftsrådet 50 år chokolade op i 93. Kæft, det er gammelt, mand. Det er 20 år gammelt. Nej, det er så mega ulækkert. I skoven. Jeg skal ud og sidde. Det er her nice, det der, mand. Yeah. Ja, du kan godt være der. Nej, jeg skal lige se, om der var noget i. Det var da godt nok. Det var god nok. Det er for nylig. Der er nogen, der har været der. Hvor lang tid siden du skyde på det her? Det er ikke blevet lækkert. Nå. Det er sådan nogle ting der gør, at jeg sagtens kan holde mig i flere dage. Men jeg skal cheese. Ej, jeg tror altså bare, jeg tisser et andet sted. På den der åbne mark derude? Nej, sådan der han bagved. Bagved den der gren, der ligesom ligger nu. Du går bare derhen. Jeg tager lige noget selv. Ej, så skal jeg også af. Ja, det er mega klamt. Man kan godt dufte af romaen. Hvad? Man kan godt dufte af romaen. Ja, kan du ikke? Måske jeg så man lavet et lille hjerte i, for at gøre det lidt mere hyggeligt. Kan man så kigge ud? Ja. Halløj! Ja, det er så Fodbold! Hvem Hov! Hej! Det lover du flot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Man laver fest derovre. Står der i, der er derude?
Wow! Sådan! Det bedste år i mit liv, hvor man sådan kunne slappe af efter de værste elever, jeg nogensinde har haft. Fucking outdoor hold 2012-13. Hold kæft, en flok dødbider, mand. Men jeg har haft et år, hvor jeg har haft ferie. Den nye sang, jeg har lavet omkring ålen i Limfjorden her. Og prøv at se, der er en ål. Fang en ål. Ja, det er sådan en lille glasål, men den er der. Og åljagten, den går ind om 3 dage. Og jeg gør bare sådan, de andre de sælger ruser og alt muligt. Jeg gør bare lige sådan her. Der er en ål. Nå, men røvhuller. Optager du? Er det en film, Frank? Det er en film, Frank. Det er en film, Frank. Ej, jeg vil sige, at jeg savner jer lidt en gang imellem, så hvis I har lyst til at komme ud og lege. Det er min Duplo-kasse her. Det er mit legeplads. Det er mit gyngstativ. Det er min Nintendo 64.